I dag er Danish Dynamite også taget til det sydlige Sjælland. Her kigger vi indenfor på de nyåbnede diskotek Sindsy og de to ejere Peter og Michael. Er der briefing? Brief! Soldiers! Vi hedder Peter og Michael. Vi er 27 år. Vi er partners in crime, eller partners in party. Jamen, vi har jo Club Sindsy. Michael og jeg. Ja. Ja. Vi bliver kaldt kongerne næste. Kongerne næver. Fordi vi er det. Man kan du kalde også en form for Ernestus Remy. Ja. De to natlivskonger skal i aften sparke gang i deres nye koncept, nemlig temafester. Ja, hej. Ja, så skal I få sindssyg. Det er vores baby, det her. Vores klub. Vi er B-Lounge. Det her folk fra Paradise eller andre kendte får lov at sidde. Og selvfølgelig... Send det handler om at finde balancen i dig selv, og, men man skal også være sindssyg en gang imellem. Sindssyg. Sindssyg. Herop. DJ-pulten. Sindssyg. Jeg siger sindssyg. I syg. Sindssyg. Der plejer at være kødrende mennesker nede, ikke? Fuldstændig proppet folk og helt amok. Nu kører vi også temafester i aften. Det er første gang, vi kører det. Og kan lide, at der sker noget nyt. Ja. Det er det, vi bringer dem. Vi giver dem det nye. Ja. Yeah. Vi mødes her i baren. Hvad bliver en vodka dansmand, Ace? Yes. Vi kører en briefing. Fedt, I alle sammen er kommet. Velkommen til. Vi har et hårdt program i aften. Det er i aften, Michael og jeg, vi skyder gang i temafesterne igen. Vi kører fuldstændig Link Dice tema. Vi kører Charles Chaplin. Ja. Charles Chaplin. Og der er mig og Peter, der står bag DJ-pulten. Vi kører noget Chesto, skrådstræk Dan Racklin. Det er vanvittigt. Og goos! Det bliver selvfølgelig også sendt sygt. Altså Chaplin-kostymerne ind. Det bliver vigtigt i aften. Det bliver den største natklubsucces siden diskotek Apollo 13. Zen, syg. Alle, der kommer ind, ansatte for bowlerhat, kostyme, helt lortet på. Hold da gæst. Ej. Der er overskægning i hvert fald. Yeah. Ja, vigtigt. Lad os få delt mod. Men der er opstået et alvorligt problem. Kassen, de har lånt med Charles Chaplin-kostymer, mangler en masse udstyr. Der er ikke nogen kostymer i. Nej. Det er fandme noget lort. Så er der ikke noget Chaplin-tema. Når man er Remy i provinsen, så må man tænke hurtigt. Så det gør vi. Vi ser udfordringer i stedet for at se en mur. Så vi tænker, hvem er overskæg? Hitler? Ja. Vi kører Hitler-tema i stedet for. Der er ikke, det er ikke set før. Det bliver meget federe. Aldrig set før. Ja. Yeah. Efter vi endnu en gang har været i audiens hos kongerne af Næstved. Her er Hitler-temafesten nemlig i fuld sving. Det er en kæmpe succes med Hitler-tema. Det er den mest exclusive nightlife-idea nogensinde. Bare kom ind. Værsgo. Vi har lavet dansegulvet om til gaskammer på grund af røgmaskinen, som deler temaet. Vi drømmer også tilbage til 2. verdenskrig. Ja. Alle er jo selvfølgelig velkommen. Vi kører ikke temaet helt ud. Du har sgu ikke lige de rigtige sko på. Hvad mener du? Det synes vi ikke, det er. Så. Ikke? Det går ikke. Du har prøvet det før. Så. Sådan er det jo. De to natlivskonger er ikke blege for selv at give et nap med, især når det gælder den gode feststemning. Velkommen til Sindsy! I Næstved er Hitler et hit, og damerne flokkes om de to diskoteksejere. Ja, jamen altså det, der sker, det er, at mig og Peter, vi står og laver på gode damer. Ja. Ja. Men aftenen forløber dog ikke helt uden problemer. Så kommer The 5-0 Police ind ad døren, og det er, de får en rigtig næve velkommen. Det er politiet. Er det der holder den her fest? Ja. Tror jo, at det hele skal lukke ned og slukke. Ja. Og så troede vi også, de var sure over det med nazifesten. Hvad så er det? Ja. Det er et overskæld. De viste sig faktisk, at de synes, det var en pisfed idé. Ja. Hitlerfesten kan fortsætte. Og de to konger af Næstved har endnu en gang lavet en helt uforglemmelig aften for de sydsjællandske folk. Og samtidig lavet en masse af det, de holder allermest af, nemlig damer. Facebook eller hvad? Hvad siger du? Ja, jeg synes, du er skide lækker.